jeg har gæld 200.000. Du skal ikke låne 200.000 mere nu. Så prøv at få gæld med på omkring motor. Den er Mark, den er en god fil. Så den Mark skal vi have næste gang. Så godt køb sådan en kartoffelsåmaskine. Og den der skærer kartoffeltop, godt køb den, og så kunne man godt lege den der kartoffelhøster en gang imellem på sårskud. Være god. Den her Mark 27 tror jeg her. Så er der penge en gang. Men altså, man tjener ikke særlig meget. Sådan en mark, det kan gå til. Det får også mange tusind i hire worker. Og en masse tusind kroner på det, også til skødning og alt muligt. Altså, jeg skal lige have save, fordi den crasher altså hele tiden. Så der er fristende lige at springe rundt. Nu ser jeg bare save. Jeg kan ikke se, hvor der står. Reach 100%. Så jeg kan lige spraye nu. Nu holder jeg øje med toppenhøster, om jeg skulle sætte den skæv på, så vender den, tror jeg ikke, jeg har. Så vender den om. Så den skal nok køre færdig. Jeg har spillet 25 minutter nu, sådan noget halvt, altså jeg kan ikke nå noget på en time. Jeg kan ikke nå noget som helst. Så jeg skal have mange timer til det stille og roligt. Når den er færdig med spray, så kan jeg lige køre op og hente den der tætter. Det er sådan, man bruger til at vende græs. Jeg må se noget video på YouTube, fordi jeg ved ikke, om det så det
græske, som ligger nogle striber først. Nå, det kan godt være, at man med den der windrose, man først lægger græsset nogle lange striber. Og så vender man med den der tætter, så vender man det græs. Så når det tørrer på jorden. Og bliver til hø. Men ved du hvad, den er faktisk ikke færdig. Jeg kan prøve at krudte her, mener jeg. Det er så, det er der så. Jo, det er ukrudt også. Den der kartoffelhøster, den kører så bare selv nu. Altså på den her måde, så kan man arbejde med 2-3 marker samtidig. Bare på, hvor mange traktorer man har. Skal man bare have mange traktorer? 6 traktorer måske. 4-5 traktorer. Så bare have det gældt 200.000, så kan jeg også bare spare op nu. Så kan jeg så selv finde ud af, om jeg skal betale 100.000 tilbage, eller købe mark eller sådan. Mangler sådan en line. Mangler en line. Køb sådan en lining. Det har jeg her på aktiv på min mark. Kost lige leasing. Kost lige sådan en lining. Ikke langt tror jeg har styrt. Kost lige leasing i morgen og så lige. Jeg vil ikke engang veje mig så, og hvis jeg tror, at der ikke kan betale sig sådan rigtigt. Jeg vil lige vente til det er kørt færdigt, og jeg giver til grund med nu tror jeg, skal save. Jeg ved ikke, om vi kan høste soybeans på den der harvester, men det kan man så se, hvilke symboler der er på den. Lad os lige gøre det der færdig først.
Nej, det der hætter, bystehovedet på majtasken, den skal understøttes. Soybeans. Så det kan godt være, at man kan købe en anden hætter til den der til majs eller et eller andet. Så skal jeg sådan finde ud af, hvad jeg heller ikke har, hvad den hedder. Jeg ved ikke, hvad det er for en majtaske, jeg har. Så har jeg sat med en subsoiler for sovskyld. Så det er et. Ja, så en god idé lige at save igen. Jeg skal stå ved garagen. Fordi den er for stor til at komme ind. Ved du hvad, vi kan stille den der græsslåmaskine. Den der plæneklipper kan komme derind. Så den står her. Lad os stille den igen. Den skal bare stå her så. Det er lige sæt. Nu synes jeg ikke, at jeg tænker, så skal gøre det igen. Så lad os lige fjerne den der sovmaskine. Og det man kan reset på en anden måde. Man kan reset tænker op til shoppen på den måde. Jeg tror ikke, at huske, hvordan man gør det. Ja,
så måske, hvis nu den der høstmaskine var blevet presset ind, jeg kunne få ud igen, så kan man få den reset op til at shoppe. Jeg vil kende den der, fordi jeg kom til, når jeg er træt, og så presse den ind i, så kan jeg ikke få den ud igen. Så nu rammer skævt og for meget fart på. Står mange steder. Står her også. Hvor stor det er. Lige nu i hvert fald. Sæt græsslåmaskinen derinde. Den der blå, den står også for langt ude. Hvor så kom den længere ind. Hvor jeg måske ikke står så langt ud. Jeg skal bruge hele tiden nu. Hvor stort det er. Den der græs. Græsklipper kan stå derinde i garagen.